Ja, så har jeg købt mig sådan en. Og den kan jo tage 4 ruller. Så nu skal vi lige have den åbnet, så vi kan se, hvad der er i den. Og man kan jo godt se, at jeg har 2 kameraer i gang. Et her. Og så har jeg et andet et, der står herovre. Nå, men vi åbner pakken. Jeg har længe ønsket mig sådan et her. Og eller sådan en printer her, der kunne tage flere farver. Og den her, det var så lige pludselig, i stedet for at skulle give 8.000 for en, så kunne jeg nøjes med 2750 kroner. Så kommer vi så langt. Så skal vi bare se, om vi kan få den op af den her pose her. Ja. Der var så en instruktionsbog. Og der er så en masse nede i den her kasse her. Jeg tror, jeg lader det blive i kassen, så lige indtil videre. Det ser ud som om, man ikke kan få den op. Den kan ikke gå fri der. Vi må nok have den ned på jorden, eller på gulvet. Så er der en mulighed for at lægge den ned. Sådan. Kameraet skulle lige rette lidt til. Kan vi lige gøre med den her også. Sådan. Kom det ud. Sådan. Så kom den ud.
så er det jo sådan, den skulle stå, hvor den gamle stod. Så den må vi jo nok lige rydde lidt op nu. Og så vender vi lige kameraet. Det er ikke så godt hen ved vinduet, men det er der jo ikke noget at gøre ved. Ja. Ja. Der skal til at gøres plads til den nye printer der, hvor den gamle står. Den fylder selvfølgelig lidt mere, fordi den der kasse med rullerne i, den skal jo være bag ved den. Det har jeg tænkt mig jo. Men jeg kunne godt have gjort det her i forvejen, så at jeg ikke skulle til at stå og gøre det nu. Men altså, det skal jo alle sammen, det hører alle sammen jo. Og så bagefter, så skal jeg jo også have min papirprinter til at være der jo. Og det regner jeg med. Nå, men jeg tog ledningen ud. Og så kan jeg jo i hvert fald tage den ned på gulvet. Skal vi lige have ryddet lidt op. Og hvis der ligger lidt skidt under, så må vi jo nok også heller lige fjerne det jo. Ja. Der var nok lidt jo. Så tager vi lige ledningerne ud af den. Og så må vi også flytte den. Jeg tror lige, jeg skal hen og lukke døren, fordi Birts broderimaskine, den går ind i lyden. Så, nu er jeg igen. Så er det jo med at få alle de der plastikstrips af. Og der er det jo godt med en bidetang, der er skarp, men den jeg har, den er ikke skarp jo. Men altså, den duer til at til ligesom at skære enderne af plastikken der. Jeg ved godt, det har et navn, der hedder filmat eller sådan et eller andet, men jeg er nu ikke så meget for det udenlandske. Det er jo lige meget, hvad man tænker på. Så skal det jo være udenlandsk. Man kan jo ikke engang lave en undervisningsinstitution, uden at de får et eller andet udenlandsk flettet ind i det jo. I gamle dage, der hed det bare en skole jo. Nu om stunder, der er det jo masse fine ord. Da jeg var helt ung og var på arbejdsmarkedet, så var det ikke så meget titlerne. Så var det mere det, man kunne. Ja, nu prøver jeg at se, om jeg kan
få den her ned, men det kan ikke lade sig gøre. Den er hermetisk låst fast, og jeg prøver at dreje på stængerne, men det kan man heller ikke. Der er simpelthen, der er ikke nogen muligheder der. Så jeg må jo nok se, om ikke at plastikket kan, ikke? Nej, det er forgæves, det du står og laver. Nej. Og det kan du heller ikke gøre noget ved. Nej. Nå. Den bedste titel, jeg synes, man kan få i dag, det er den, der hedder Key Account Manager. I gamle dage, der var det ham, der låste op på fabrikken om morgenen, inden alle de andre medarbejdere kom jo. Men i dag har det nok en anden betydning. Men det er så der, hvor min viden den holder op. Og så sidder der sådan noget film på den der kasse der til rullerne, og det må jeg jo lige pille af. Og så er det jo så meningen, at vi skal have den placeret rigtigt, og vi skal have de der slanger på. Og det går nok også jo. Men nu skal vi først have sat displayet på, og så skal vi have sat brænderhovedet på. Hvor kom nu den lyd fra? Nå. Det virker som om, det var et eller andet, der var færdigt. Men her er så, hvad der var nede i kassen. Det var nok det kamera, der lå på bordet. Ja, det har jeg så glemt lidt om jo. Her skal vi så have tingene pakket ud. Der er så displayet. Det er jo næsten ligesom på den gamle. Så er der nogle ledninger. Så. Så lægger tingene op. Og så skal vi bare have den monteret. Og det her, det er jo så der, hvor displayet skal sidde. Der sidder sådan noget blåt tape, man lige skal tage af, for man kan få det der fri. Altså det bedste ved den her printer, det var faktisk, at den er samlet, når man får den. Man skal kun sætte ledninger på. De to andre, jeg har haft, der har det hele tiden været sådan, at du skulle samle en hel masse skruer, og du skulle sætte, ja, jeg ved ikke hvad, sammen. Her er der bare at pille den ud af æsken, og så montere de der løsdele, der er med. Og det er ikke fordi, at den koster en krig. Der er også en USB med til den også. Den gamle, der var jo SD-kort, man skulle bruge til den. Og så er der poser med skruer i, og hver pose er mærket med de skruer, man skal bruge, hvor de skal sidde hen. Så det er heller ikke til at tage fejl af. Og ja, det er lidt svært at få åbent de der pølsefingre der. Men det går jo, ikke? Det er så til at sætte displayet fast med, ikke? Jeg kan godt se på den, der står for touch skærm, eller, ikke? Men altså, det er igen det der udenlandske.
Det er jo sådan nogle skruetrækker, jeg selv har lavet ud af det, af de der var med. Jeg har bare skåret vinklerne af og sat dem på. Og så sat dem på sådan nogle plast, eller nogle printede holder, jeg har lavet. Ja. Og det smarte ved dem, det er, at jeg har fået dem lavet lidt et magnetisk, så jeg kan, skruen kan sidde der uden at falde af. For nu når man er udstyret med 10 tommelfingre, så kan det jo være lidt svært jo. Men det er jo altid spændende at skal samle sådan en ny maskine der. Det er næsten ligesom hvis man får en ny bil, ikke? Indtil den trænger til at blive støvsuget, så er det ikke så spændende mere. Ja, og så viste det sig, at min tanke med den der skruetrækker, den var jo ikke så god. For den var ikke så holdbar, som jeg havde forestillet mig. Den knækkede jo derude i spidsen, så jeg må jo vøje mig at tage det sæt, der hører med. For den sidder ikke rigtig fast. De blev ikke rigtig skruet ind, det kunne den ikke holde til. Så det må jeg nok lige gå i tænkeboks og lave nogle nye. Eller nogle, der er lidt kraftigere. Ja, der var der så, der opgav jeg så det med posen der. Og så har jeg sådan en lang en, så tænkte jeg, det var lige den, skulle bruges, men det var det altså ikke. Jeg går jo så videre med dem, der er i sættet. Hvis jeg ellers skal få det ud af det der forbandede plastik. Nu skal jeg finde en rigtig størrelse også. Nå, men det går nok jo. Det ser i hvert fald ud til, som jeg har fundet den, så jeg kan stramme den der skrue. Så det display kan sidde fast. Ja, vi fumler lidt med det. Så skal jeg ledningen. Altså skrift så lige på oversiden af ledningen. Man kan godt lige ane det. Og det skal vende op af. Og den er heller ikke så let at få i. Man skulle jo nødt for den presse forkert ind, så at den ødelægger de små ben, der er derinde. Men det går. Jeg er sikker på, at det kom sgu ikke ind. Så vi må have lidt bedre syn på det. Ja, og så kan man jo ikke se noget, fordi Tosken, han kommer jo hovedet ned foran jo. Men det lykkes, det kan jeg love jer for. Sådan. Så er det så de der orangefarvede ledninger, jeg lige skal have pillet ud. Vi retter lige kameraet lidt bedre til, så man bedre kan se dem. Den ene skal jo sidde oppe i printerhovedet, og den anden skal sidde op ved motoren på siden af printeren. Vi prøver lige at flytte lidt bedre om på det.
Der skal så sidde 4 skruer, og de 2 af dem, de er så smarte, så dem kan man sætte i forvejen, så den kan hænge op på beslaget til printerhovedet. Det er ret godt. Ja, og så prøver man lige der og se, om man kan putte den i. Men altså, det er jo også noget lettere at tage den der skruetrækker, der er magnetisk, og så lige sætte den på. Ikke? Så let var det. Men lidt stram i gevindet. Men altså... Se, så kan den lige sidde der, så kan man lige komme den ned i. Var skruetrækkeren ikke gået til, så havde det også været lettere for mig jo. Men jeg må nok ty til den med vinklen på der. Nej, det er ikke en skruetrækker, det er nogle brakonøgle. Nå, men nu skal den hænges op. Og nu glemte han jo at flytte. Nej, nu husker han at flytte kameraet. Og de 2 andre skruer, dem kan man lige skrue i for bagkanten af. Det er faktisk ret godt. Nå, så er vi så kommet dertil, hvor vi skal til at sætte de der slanger ind i. Jeg ved ikke, hvad den boks den hedder. Men det er i hvert fald den, hvor alle rullerne sidder i. Og den der lille blå klips, den skal ud. Hvorfor den skal det ved jeg ikke, men... Og så skal den på igen, når slangen er kommet ind. Og der er igen de der med de der 10 tommelfingre der. De er sgu lidt i vejen nogle gange. Det er ret vanskeligt at få den på igen. Men jeg vil sige, jeg ved det lykkes. Ikke? Jeg kan jo lige se om ikke at... Der var den vist. Og nu skal jeg så have den næste. Og der finder jeg så ud af, at jeg må nok hellere sætte lidt mere lys på, fordi det er lidt svært at se. Det var så kameramanden, der sagde, at der skulle mere lys på. Og nu skal den der lille blå klips tages af igen. Ja, det kan godt lade sig gøre med den der pincet der, jeg brugt. Så skal vi så have slangen ind i. Og så skal vi have den på igen. Og så kan vi jo lige køre lidt stærk hen til den sidste. Så. Nu håber vi, den er der. Nej, det var kun den 3. sidst. Vi tager lige den sidste. Nå. Men det er noget værre fumleværk, det der. Det må jeg nok sige jo.
Så nu ser det ud, som om de er der. Ja, kameraet kunne ikke lige tåle, at man flyttede den der. Så nu vi står over på det andet kamera igen. Det er så lidt mere stabilt. Og man tror ikke, det er rigtigt, men jeg kigger altså i brugsanvisningen, ikke? Fordi jeg skal finde ud af, hvordan de der slanger skal sidde oppe i printerhovedet. Men det er faktisk ret simpelt. Det er den bagerst til venstre, og nummer 2, det er den bagerst til højre. Og nummer 3, det er den forrest til venstre, og nummer 4, det er den forrest til højre. Det var vist nogenlunde rigtigt. Og det der med ledningen, og der skal sættes på, det er så simpelt, så når jeg kan finde ud af det, så kan I andre også finde ud af det. Så, nu kom der lys i den. Til rullerne der. Og så skal vi bare putte nogen ned i den. Jeg har så sådan en plastikboks, hvor alle de der, de ligger nede i sammen. Som de der poser, der er med til den, til at opsuge fugt med. Fordi at det er ikke så godt, hvis de bliver for fugtige, de der. Men nu lige så her i den her vintertid, der er fugtigheden inde i huset ikke ret høj jo, så. Nå, vi sætter den først på. Ja, det var så nummer 3, jeg skulle til at sætte på, men det var så et forkert. En forkert type. Nu kan jeg ikke alle de der betegnelser, som de hedder, men den ene, det er sådan en PLA, og den anden, det var. Nej, det var ikke den. Det var også en. Men jeg har så sådan en halvblød en. Den undlod jeg så at sætte i her, fordi nu skal jeg til at eksperimentere med det og sådan nogle ting, for at få det til at virke. Men den kan altså ikke køre med den der helbløde, der findes. Sådan en af dem, man laver dæk med og sådan nogle ting. Fordi at den kan jeg åbenbart ikke skubbe den igennem systemet. Men der er der sådan et lille stykke kort slange til, som man kan køre med en rulle. Og der vil jeg tro, at den kan køre med den. Og den er til at sætte i der, hvor de 4 slanger normalvis skulle gå op af, men på grund af, at jeg skal have den helt over for bagkanten der, for at have den på
så bliver mine ledninger, eller mine slanger, de bliver nødt til at sidde lidt anderledes. Så det håber jeg da i hvert fald på, at det kan komme til at virke jo. Ja, så står jeg og fumler lidt med den der gennemsigtige. Den er simpelthen blevet for stiv, og så er den for bøjet, så den støder på, når den skal ned i. Jeg kan ikke få den til at tage fat i den. Men nu er jeg jo ikke den, der sådan giver op med det samme, så jeg fumler med det ret meget, sådan indtil at, nej, nu må du tage en anden. Så fandt jeg så en blå en, der var lidt mere på. Jeg har købt 2 hos Temo ruller. Der er godt nok lang leveringstid på den, fordi de kommer ikke med flyver, de kommer med skib. Men til gengæld, så ser det ud som om, de virker ret godt. Jeg har ikke nogen... Den ene rulle har jeg prøvet. Det var en sort, jeg købte. Det ser ret godt ud i hvert fald. Og de koster kun det halve af, hvad man ellers skal give for den. Og det er heller ikke fordi, at jeg tænker lidt på nogle gange, at ja, de der firmaer i Danmark, der sælger dem, de kører dem sgu nok samme sted, når det kommer til stykket. Så. Vi lukker låget. Og så rykker vi den så langt tilbage, den kan. Og hvad så? Nej, nu går det helt galt for ham. Nu kigger han i brugsanvisningen igen. Og han har ikke sat strømledningen på endnu. Ja, så skal han til at lede efter den jo. Hvad var det her? Men lad os nu se, om ikke der kan komme lys i den. Skal vi have den der USB med, der var. Og så skal vi have noget strøm sat til den. Eller tændt på kontakten hedder det. Ja, man tænker sig sgu lidt grundigt om nu. Det var de der, man ledte efter. Det er sådan nogle plastik, som man kan sætte på slangerne. Og så den der orangefarve ledning. Og så skal jeg jo lige finde ud af, hvor de skal sidde hen jo. Men det fandt jeg så også lidt ud af. Og nu skal jeg jo så til at se på den, og den starter op, og den gør alle de der ting selv med ja, nu kan jeg sgu ikke huske, hvad det hedder alt sammen. Men i hvert fald, den måler på hele pladen, at den er rigtigt, og det kan man jo lige tydeligt se. Den kører sådan stepvis derhen af.
Og det er så det første print. Og det blev så til den her lille finger her. Det er sådan en køleskabsmagnet. Det er derfor, den kan hænge på skruetrækkeren.